Solen var tæt på at gå ned over Aarhus, da ca. 200 borgere torsdag den 5. februar mødte op på Rådhuspladsen for at vise deres utilfredshed med de mange reformer og velfærdsforringelser, der er sket over de sidste mange år. Vores samfund bliver delt op i mere i dem og os. Og jeg oplever, at der bliver en større adskilthed, kan man sige, mellem dem, der er med på vognen, og dem, der ikke er med på vognen. Jeg synes, at der virkelig er grund til at manifestere sin protest mod alle de sociale nedskæringer. Vi har ikke råd. Det er dejligt, at der er nogen, der tager initiativ til det, og det vil jeg gerne bakke op om. Demonstrationen var arrangeret af Folkebevægelsen for Social Retfærdighed, og der var inviteret talere fra blandt andet Landsforeningen Lediges Vilkår, BUPL Østjylland og fra FOR Aarhus ved formand Kirsten Normann Andersen, der talte om flere emner som socialpolitik, udlændingepolitik og arbejdsmarkedspolitik. I den arbejdsmarkedspolitiske indsats er A-kasser og jobcentre blevet reduceret til administratorer af en rigid lovgivning, som alene fokuserer på sanktioner. Jeg tror, at de syge de vil rigtig, rigtig gerne være raske, så de kunne arbejde. Jeg tror, at den arbejdsløse rigtig gerne bare vil have et arbejde. Men der er ikke noget arbejde til den arbejdsløse, og den syge kan ikke bare blive rask i en fart. Men vi behandler folk som om, at det er lidt af deres egen skyld, og at de kan presses i arbejde, hvis bare vi tager pengene fra folk. Demonstrationen varede kun godt en time, men de fremmødte håbet, at der snart sker forandringer. Det bliver bare sværere og sværere for dem, der ikke har noget, og nemmere for dem, der har en masse i forvejen. Jeg synes, der er en stigende ulighed i Danmark, og der er rigtig mange, som bliver behandlet dårligt af systemet. Klokken 17.30 sluttede demonstrationen. Solen var gået ned. Budskabet var leveret.